Nu er vi kommet til Bjørk Allé, Torups Hylte ved Torup By, Hylte Kommune, Herlands Län, ca. 120 km fra Helsingborg og 175 km fra Malmø, ca. 70 til skibakkerne på Isaberg ved Hestra. Så er der 35 til Ullared med super gode indkøbsmuligheder, 9 til golfbanen, og så er der omkring 4 km til Torup Samfund, hvor der både er badeplads med rigtig sandstrand, der er mindre skibakke, og så er der Boskovsfaldet med rigtig flot vandfald, vandrestier og i det hele taget rigtig smukt naturskønt område. Huset her ligger på en 2.136 kvadratmeter stor grund, og den her lille dam, den er der altså lige uden for grunden. Der er vel ca. 50 meter fra grunden stopper til hvor dammen starter. Og så den her lille vej, der fører til huset, hvor der ikke kommer andre. Den er lukket lige hernede. Så det er kun jordejeren, når han skal til sin marker, der kommer forbi her. Om sommeren, så går der køer og græsser her på engene rundt omkring. Smukke stengære. Og så er der Birkealléen dernede, som stedet har fået sit navn efter. Virkelig dejlig plet. Kulturlandskab, når det er som bedst. Æbletræer. Der er en gø, der kukker. Der er ikke nogen rigtig synlige naboer. Der er en, man lige kan skimte i udsigten, men på meget diplomatisk afstand, og bestemt ikke generende. Så er der en 850 meter cirka til vej 150. Så man kan ane, når der kommer biler forbi, når i hvert fald når vejret er stille. Men det er bestemt heller ikke noget, der generer. Man skal virkelig spise ører for, at det skal være noget, man lægger mærke til. Der har tidligere været vindmølleplaner i området, men de er blevet lagt i mølpose. Kommunalt veto mod, at de skulle opføres, så de kommer ikke. Så man kan være ret sikker på, at her forbliver at være, sådan som det er i dag. Huset her er bygget i 60'erne. Cirka 40 kvadratmeter beboelse. Og det er flyttet hertil i 2007. Så fundamentet er jo helt nyt, og der er krybegrund, så man kan komme ind under hele huset og se, hvordan der har det der. Tegltaget har fået nyt undertag. Det meste af teglene er også nye i samme forbindelse. Men der trænger til noget maling. Man kan se, at man har prøvet at bedre lidt på det, men det er malet med noget plastikfarve på et tidspunkt. Og den eneste vej, man egentlig kan gøre noget ved det, det er ved at skrabe huset helt ned og male om, eller man skifter yderbeklædningen på et tidspunkt. Der er ikke så meget andet at gøre. Grunden har jo nogenlunde de naturlige grænser her, man kan se med stakittet rundt. Der ligger afløbet. Trekammerbrønd med infiltrationsanlæg, som sagt, fra 2007. Infiltrationsanlægget går ud der, man kan se udluftningen. Og der i udsigten er der den før omtalte nabo, som man kan se på rigtig pæn afstand. Og så har man også udsigt over det her flotte engslandskab og løvskoven. Så det er rigtig god stemning. Så er der en pæn stor terrasse. Den er vel en 15 kvadratmeter, vil jeg skyde på. Den er malet med noget, jeg ved ikke rigtigt, men det er jo rødt, men det er ikke noget, der dækker. Så det er jo nok en form for olie, der har fået lidt farve. Panoramavinduer. Skorsten. Ny stålskorsten. Og der er stige på taget osv., som skorstensfaren gerne vil have det. Ja, det er en god udsigt. Det er svært at holde sig fra. Og som man lige så rundt om her, at der var et lille udhus med tidligere indrettet gæsteværelse. Og så er der et toilet, som nu bare bliver brugt til opbevaring. Det er ikke sluttet til noget. Men der er jo rigtig toilet inde i huset. Jeg vil lige gå hen og tage en kigger på. Her kommer vi ind i det, der har været gæsteværelse. Som jeg kan se, der ligger sådan et laminatgulv ligesom derinde i hovedhuset. Der er træpanel i loftet. Der er strøm herovre. Der er et skab inde bagved der. Og så har man ellers bare udemøbler og læring her i dag. Men det kan man jo lave om på, som sagt, hvis man har brug for pladsen. Og skal vi lige tage en hurtig kig på det tidligere toilet.
WC, håndvask og en bruser er der. Og da afløbet er her, så kunne man jo godt sætte det til. Træk rør og så videre, hvis man synes, men der er ikke så meget mening i. Så går vi indenfor og kigger.